kiss for you. Velkommen til Mythbusters. Mikkel, var det ikke lidt for meget? Gå tilbage, Mikkel, gå tilbage. Velkommen til Mythbusters. Og ja, det er nummer 2 video af Mythbusters. Og det er super, super fedt. Og nu skal vi selvfølgelig byde en speciel gæst velkommen. Ind kommer Emil Trier, som er en Mythbuster. Er det mig? Ja, Emil. Her kommer han! Hvad er det der? Det, Emil, det er ikke din. Bare indvend. Slip den. Bare. Ja, gå indvend den igen. Så. Super. Men velkommen til endnu en Mythbusters video. Og til jer, der ikke har set vores første Mythbusters video, så kan I hvert fald gå ind og se den, fordi der forklarer vi, hvad det er, det her det går ud på og sådan noget der. Ej, se Mikkel. Nej, Emil, stop. Lad den der gris være. Og I kan se, der er kommet mange flere. Træk du lige mig der? Hej Grisebas, der er kommet mange flere dyr og sådan noget, så det er jo super fedt. Og der er kommet mange, mange flere forlystelser. Det her, det var simpelthen alt det, vi lavede i vores sidste Mythbusters. Og det vil nok være på sin plads lige at fortælle, hvad Mythbusters det går ud på, ikke også Emil? Yes, til jer, der ikke har set vores seneste Mythbuster video, så handler det altså om, at altså myth, det betyder myte. Altså en legendarisk ting, som måske er sandt eller forkert, og det er det, vi skal finde ud af. Så det er derude, I kan jo skrive kommentarer med forskellige myter, I tror er enten sande eller forkert. Ja, det er sådan nogle hemmelige ting i Minecraft, som folk de har tænkt, passer det nu, eller passer det ikke? Det skal vi afprøve, ikke også Emil? Og derfor har jeg sat en masse ting klar herover. Yes, og I derude, I har simpelthen været så gode til at skrive alle mulige forskellige myter nede i kommentarfeltet. Og det er altså nogle af dem, som vi har taget i dag. Så til jer derude, skriv der flere sådan nogle nede i kommentarfeltet. Og ja. Og så husk at like, hvis I synes den her video den er god. Ja, det er også noget nyt med. men ja, jeg tænker vi skal begynde på vores første myte. Og Emil, du har en dagens subscriber. Ja, dagens subscriber i dag, det er Iben Holm Hansen. Sådan, Iben Holm Hansen. Og stort tillykke med at være dagens subscriber. Hvis du derude godt kunne tænke dig at være dagens subscriber og en del af en dejlig Trier familie så skal du faktisk ikke gøre end bare lige at klikke subscribe. Ikke også Emil? Præcis, lige præcis på sådan en knap, der ligner den inde på kanalen eller nede under videoen, men Mikkel? Ja. Prøv at gætte, hvad vi står ved lige nu. Vi står ved myte 1. Og ved myte 1, der er altså en af jer derude, der har skrevet den. Og der siger en af jer derude, altså, at hvis man klikker, altså højreklikker på en kiste på samme tid, og man tager ting derinde i på samme tid, så får man dobbelt ting. Derfor så har vi selvfølgelig lagt en masse diamanter herinde i, fordi vi vil da gerne have mange diamanter. Så er du klar på at prøve den her af, Mythbuster? Altså er det 1, 2, 3 nu, eller er det bare 1, 2, 3? 1, 2, 3 nu. Vi gør det på nu. Det, okay. Det er, ja, okay. Er du klar? 1, ja. 2, 3, nu! Emil, hvad laver du? Det er jo ikke sådan, du skal gøre. Okay Emil, nu forklarer jeg det lige hurtigt. Det skal jo åbenbart forklares for blondiner også, ikke? Du er jo blondine, Emil. I lige måde, prøv at se dig selv. Ah, jeg er måske lidt mere blondine end dig. Du har smørhår. Ej, det er lækkert hår, Emil. Du har simpelthen så lækkert hår. Men det man skal, det er, at man højreklikker på kisten samtidig, ikke? Okay. Og så derefter, så er vi inde i kisten, som man tager. Og så tæller vi til 3 igen, og så tager vi tingen. Okay? Okay, er du klar? Ja. 3, 2, 1. Nu! 3, 2, 1. Nu! Har du det? Okay, jeg har det. Okay, så den myte, den er altså busted. Den er simpelthen busted. Og jeg har faktisk hørt, at man kun kan det på Minecraft Pocket Edition, altså på det, man kan spille på tablet og iPhone. Ja, der kan man det faktisk. Det har vi faktisk gjort lidt, Emilie, også? Men vi springer direkte videre til myte 2, og den kan jo sådan lige herover et sted. Og den er altså ret spændende, fordi den hedder, at zombie pigmans, de løber altså ikke efter en, hvis man rider på en hest. Og den har jeg virkelig glædet mig til. Så Emil, vi skal da begge to op på en hest. Ikke også? Jamen, du har kun sat en sadel, så det bliver altså dig, der rider på den sadel. Okay. Og så sætter jeg dem her. Okay, super. Og det bliver en brun hest. Jeg skal lige se, hvad det er. Okay, det bliver den her. Prøv at se, hvad. Er den ikke sød? Vi kan faktisk lige gøre den stor en gang. Kom så. Grow up. Ej, det gider den ikke. Den går efter sin mor. Mor, du skal ikke gå hen i ilden. Hallo. Ej, det går altså ikke. Ej, det gør det altså ikke. Okay, lad os se en gang. Kom så.
Mor, jeg vil gerne ride på dig. Kom så. Yes. Sådan der, okay. Woohoo! Så kan vi ride. Er du klar? Jeg er så klar. Okay, er du klar? Slå på en af dem. Okay, den myte, den er også så meget busted. Hjælp mig, Emil. Mikkel, giv mig et diamantsvær. Åh, hjælp. Hvad sker der? Okay. Her, Emil, der er et diamantsvær herom bagved. Der, værsgo. Så bliver vi nødt til at bekæmpe den. Okay, den myte, den er i hvert fald busted. Den passer ikke. Gud. Vi får nogle guldklumper til vores samling lige herinde. Det gør vi i hvert fald. Så den myte, den var også busted. Desværre, heste, I kan stå der og hygge jer sammen. Og du der, du skal nok blive voksen på et eller andet tidspunkt. Du kan lige få lidt hø. Ja, værsgo. Vi smider lige hurtigt høet og det der tilbage. Og sværet. Sådan der. Men den var altså også busted. Så begge to første myter, de er busted. Så har vi den tredje myte, Emil. Og den kan du da lige forklare. Hey, se her. Ej, hej, søde ven. Skriv ned i kommentarfeltet, hvad den skal hedde. Ja, gør da det. Okay, nå, Emil, den tredje myte, ved du, hvad den går ud på? Ja, den handler simpelthen om, altså det er en af jer derude, har skrevet igen, om man kan sætte ild på is. Og vi har altså taget begge slags is her, compressed ice, og jeg kan ikke lige huske, hvad det hedder. Det er bare presset is og normal is, altså bare... Ja. Yes. Og der er en lighter herinde i, og jeg synes, Mikkel, at du skal have æren. Hvorfor går de her heste sådan over? Kan de godt lide jer? Emil! Nå, prøv at se der, Emil. Der er sådan en... Ej, hvor sødt! Ej, var det ikke den der kylling? Kan I en bøf vær? Emil, var det ikke den der kylling, du fik? Jo, og nu går den bare efter. Den tror, det var også derfor, hvor ægget kom. Den tror, at dens mor... Nej, det er det jo også. Ej, hvor sødt. Nå, Emil, prøv at, nu har vi ikke flere heste, men det gør heller ikke så meget. Der er en hest lige derovre, så det var bare super. Men, lad os prøve at se, om vi kan sætte ild på dem her. Er du klar? Vi prøver med det normale is. Det kan man ikke. Hvad med det herovre? Okay, der kan man godt. Okay, det kan man, og så smelter det herovre. Så, okay. Så compressed ice, det kan man altså godt, altså presset is. Men normal is kan man ikke. Lige så præcis. Man kan faktisk sige, at det både er busted og bekræftet, kan man ikke? Skal vi ikke bare sige, at den er rigtig? Den er rigtig. Yes. Den her myte, den er rigtig. Fordi at, man kan godt sige, det her det er jo normal is. Og der bliver ikke nævnt men noget. Men det her over, det er jo også is. Ja, men det er ikke normal is. Det er jo presset is. Ellers så var der blevet nævnt, tror jeg. Men det. Den her, den glæder mig til. Det er nemlig myte nummer 4. Og ved du, hvad den går ud på? Yes. Det går ud på, at når man springer en TNT, og man gemmer sig bag glas, så bør man ikke tage skade. Og den der TNT, den skal ikke sættes der. Den skal så sættes lige der. Simpelthen. Og skal jeg gå her? Yes, okay, er du klar? Jeg er så klar. Go! Okay, kom så. Jeg tog skade. Så er den her myte jo sådan set busted. Ja, det er den. Men jeg tog faktisk... Den tog altså også kisten og det hele med. Jamen, så var den væk. men altså... Du stod bare tilbage. Der var intet glas tilbage. Den har faktisk sprunget det hele. Han det? En TNT. Det er faktisk rimelig cool. Nå, men den er i hvert fald busted. Og så skal vi jo hen til myte nummer 5. Ja, og så er der lige, hvor den er. Det er nemlig noget med en end crystal. Og jeg har da ikke ved, hvor det er en end crystal. Og den er meget speciel. Den er rigtig, rigtig speciel. Man skal virkelig passe på. Prøv at se den. Er den ikke lækker? Jeg synes, jo, hvad hedder myten, Mikkel? Myten, den hedder, at hvis man rører en end crystal, så bliver man til en endermand. Og der vil jeg gerne se dig blive til en endermand. Jeg vil gerne blive en endermand, Mikkel. Okay. Kom så. Okay, er du klar? Jeg er så klar. Jeg rører den nu. Nej, du skal... Jeg tror, du skal... Nej! Du er jeg en endermand? Nej, prøv at kigge ned ad dig selv. Den myte er vist busted. Det er altså nogle rimelig sjove myter, I kommer på derude. Men vi elsker dem, og endelig skriver flere sådan nogle ned i kommentarfeltet. Det er så fedt. Nå, Emil, myte 6. Det er det her mega højtårn, og det kan du da vist fortælle lidt om. Kan du ikke det? Jo, det er, at der er en af jer derude, der har skrevet, at man ikke kan dø på 23 bloks højde, hvis man hopper ud derfra. Og vi har skrevet tallene op her, så man præcis kan tælle. Yes. Og jeg står op på 23 bloks højde nu. Okay, og det vil jeg altså gerne se. Nu er det ikke mig, der skal våge mit liv. Nu er jeg skal ikke hoppe ud, jeg skal sådan gå ud. Du skal bare gå ud, ja. Er vi klar? Jeg tæller ned. 3, 2, 1, hop!
Okay. Jeg fik et halvt liv tilbage. Okay, så den her myte... Den er faktisk rigtig. Den her myte, den er rigtig. Wow, det vidste jeg ikke. Okay, den skal jeg altså også lige prøve. Det kunne jeg helt godt tænke mig. Okay, så I kan se... Det er da cool. I kan se derude ved siden af mig, så er der skrevet en masse tal op. Og det hele vejen op til 23 blocks. Så lad os prøve at se en gang. Og som Emil han sagde, så må man altså ikke hoppe ud, fordi så rører man en blok højere op. Man skal faktisk bare gå ud over. Er vi klar, Emil? Ja. Yeah. Go! Et halvt liv tilbage. Du havde helt ret. Det er jo sindssygt, det der. Okay, det var en rigtig fed myte, den der. Tusind tak for den i hvert fald. Og Emil. Så skal vi til den her over. Og det har noget med kaniner at gøre. Jeg tror lige hurtigt, vi skal sunde os lidt. Jeg tror lige, vi skal spise lidt bøf. Har du noget bøf? Hvad laver du? Emil, stop. Bare kom op og hold. Okay. Hey, jo, jeg har noget bøf til dig, Mikkel. Jeg har også bøf. Jeg har rigeligt med bøf. Det var bare fordi, ellers så kan jeg... Tak. Man siger ikke nej til gaver. Nej, det er det. Man skal være glad for det, man Mikkel. Får. Men, kan du forklare den her? Eller skal jeg forklare den? Se, Mikkel. Kan du udtale det navn? Jastastast. Var det korrekt? Tak. Okay. Ja, det var det. Den her myte her, den går altså ud på, at vi har en kanin, vi har et nametag, og vi har nogle levels, og vi har en anvind. Og så tænker jeg sikkert nok, hvad er det, vi skal med det? Og jeg ved sikkert allerede, hvad det er, vi skal. Vi skal altså navngive vi skal navngive en kanin, fordi det er det, man bruger et nametag til. Men det er ikke hvilket som helst navn, vi skal navngive den. Fordi myten, den går ud på, at hvis man kalder en kanin for toast med stort T, det er vigtigt at pointere, stort T, så skifter den farve. Og, det glæder jeg mig til, Mikkel. Må jeg navngive den? Altså, du putter den i anvild og skriver toast, men må jeg så gerne give den navnet? Selvfølgelig. Men så skal jeg lige hurtigt have nogle levels, fordi det koster selvfølgelig nogle levels at navngive. Og så prøver du lige kaninægget til mig og sådan noget der. Ej, det skal jeg jo... Nå ja, det er rigtigt. Vær så god. Det er lige der. Og så skal jeg sådan set bare lige navngive den. Hvad? Det var toast. Sådan der. Boom. Så har vi toast-skiltet lige her. Okay. Du sætter kaninen i det dejlige græs. Og så lad os se, hvad der sker. Skal lige sådan der. Værsgo. Er vi klar? Vi er så klar. Ej, den er lille. Nej, bliv. Nej, ikke ilden. Okay. Ej. This. What? What? Ej, hvad? Jeg vidste ikke. What? Ej, det var bare ud. What? Det er sindssygt, det der. What? Den myte, den er rigtig. What? Det havde jeg aldrig troet. Jeg troede, da jeg skrev ned, så troede jeg bare, at det var sådan en, sådan fake, sådan en falsk en. Sådan en busted en. What? Toast er det mest random noget. Hvorfor ikke? Ej, hvor cool. Skinke? Ej, det tror jeg så ikke, Mikkel. Nej, hvorfor vil du ud i det der vand? Det er det mest rare sted at være det her. Der er en masse andre dyr, du kan hilse på. Ja. Den skal nok komme, så den er lige den er lige kommet hertil. Den er lige nu kommet var hertil. Der toast rundt her, og jeg håber da, at han kan finde sammen med en anden kanin på et tidspunkt. Men skal vi til en anden by? Prøv se dem. De er altså søde. Find på et navn til den her, det kunne være så fedt. Nå, men ja, vi skal simpelthen til myte nummer 8. Og der skal vi altså ud på fartstriberne. Vi skal altså ud og teste vores motion, vores kondition hedder det vist. Ja, og... der må jeg sige, Mikkel, der går du. Ej, det kan jeg ikke finde ud af. Det bliver du nødt til. Fordi okay, det man skal... Hvad er det så, jeg skal? Det man skal, det er, at myten den lyder på, at man ikke kan løbe 10 blocks på 2 sekunder. Og det her... Åh, jo, det tror jeg godt, jeg kan, Mikkel. Derovre fra, hvor Emil står, og hertil, hvor jeg står, det er altså 10 blocks. Og du må ikke hoppe løbe, du skal bare løbe. Og der så jeg må ikke gøre sådan her. Jeg skal bare gøre sådan her. Yes, lige præcis. Okay, cool. Er vi klar? Og jeg har... Jeg står på den her blok nu. Jeg har startspistolen, eller hvad det hedder, så jeg skyder. Okay? Ja. 3, 2, 1. 1, 2. Det kan man ikke. Prøv lige vent, ja. Ellers så er det bare mig, der har en dårlig kondi. Jeg skal lige i gang. 1, 2. Du var sådan cirka halvvejs ved 2 sekunder. Okay, ved du hvad? 1, 2. Jeg kan jo ikke, Mikkel. Okay, kan jeg gøre det? 3, 2, 1, go. 1, 2. Nej, den er sådan lige til øl, er den ikke det? Altså, jeg vil sige, den er nok busted. 1 kastanje, 2 kastanje. 1 kartoffel, 2 kartofler. Okay, det kan også... Jeg kan ikke, Mikkel. Det kan også være, det bare os, der tæller sådan meget hurtigt eller sådan et eller andet. Det ved jeg ikke. Men
vi siger i hvert fald, at den er busted. Og selvfølgelig så er det ikke altid os, der er ret. Det skal jeg også lige vide derude. Det kan godt være, at I kan løbe den på 2 sekunder. Og at I er i bedre form end os. Den der, den lille stykke mouse, du har der, Emil, den trænger til lidt motion. Den der. Emil, vi skal til myte nummer... Okay. Nej. Slap af, Emil. Vi skal til myte nummer 9. Og den her myte, den er yberspændende. Det er den her overgaves. Det har noget med en blæser at gøre. Og den går altså ud på, det kan du forklare. Jeg har den her klar. Jamen, jeg tager også den her klar. Det går ud på, at vi skal placere den her blæs her nede i bunden af det rør her. Myten den lyder på, at en blæs den ikke kan flyve op af 3 bloks dybt hul. Hmm. Eller den gør det i hvert fald ikke frivilligt. Nej, det gør den ikke. Vi kan jo godt hjælpe den op. Ej, det skal vi jo ikke. Vi skal bare... Er du klar, Emil? Jeg er klar. Go! Okay, så kan vi se den her. Den flyver faktisk... Den flyver faktisk ikke... Den kan jo skyde igennem glas af en syg i hovedet. Den flyver også op. Emil! Væk med den! Væk med den! Hop ned i vand, Mikkel. Nå, du brænder ikke mere. Den er simpelthen så busted. Den der, som den overhovedet kan være. Okay, jamen... What? Den var meget sjov, den der, men den var lidt farligt. Ikke også, Emil? Mm. Og ja, vi skal videre til myte 10. Den er simpelthen her, myte 10. Ikke også, Emil? Ja, men Mikkel, den ser rimelig farlig ud. Der er skeletter, der er glas, og der er også 2 svær. Og, 10 skeletter? Emil, var der ikke noget med, at moren derovre lige har lagt endnu et æg? Jo, det har jeg platset. Nå, okay. Du fik ikke en bror den her gang, eller en... Eller en søster, desværre. Det kan være en anden gang. Ja, følg du bare med din mor. Følg du bare med, ja. Okay, så det myten den går ud på, det er, at der bliver skrevet, skeletter kan skyde igennem glas. Det skal vi teste. Og Emil, til den her anledning... Det synes jeg, du skal gå ind og gøre. Til den her anledning, så hugger vi lige hul her, og så går du ind, ven. Hvad? Nej! Okay, er du klar, Emil? Emil, hvis du sidder, så skal du jo løbe væk. Nej, så kravle op ad den der stige der, og så zoom ind på mig. Åh, ja, det gør jeg. Okay, er du klar? Nej. Men hey, Emil, så skal du jo på en eller anden måde... Så skal du jo på en eller anden måde slå dem, og så gemme dig bag glasset. Ved du hvad, så kan du så ikke lige tage endnu et glas? Jo, det gør jeg da. Sådan, marker. Bingo, basta, så har jeg 2 stykker glas, og er klar til at slå et skelet. Okay, er du klar, Emil? Jeg sætter dem herover, og så løber du bare ud og slår dem så meget du kan, okay? Okay. Og så løber du ind og lukker for bagefter. Ja, men du skal også løbe, Mikkel. Jeg løber helt derop. 3, 2, 1, go! Far! Fyld med skeletter. Og okay, skynd dig ind, Emil. Skynd dig ind. Sådan der. Kan de skyde igennem glasset? Hvad laver de? Hvad laver de? What? Tror du, vi skal prøve endnu en gang? Nu er det simpelthen blevet nat, og... Nu prøver vi det for alvor, og du har taget noget glas på dig der. Og er du klar til at slå dem, fordi nu brænder de jo sådan set. Jamen, så skynd dig lidt væk. Okay, sådan der. Go! Jeg skal bare væk. Au. Sådan der. Jeg er helt væk nu. Wow, de skyder efter mig. Emil. Super, skyder de... Nej. Skyder de mod dig, eller hvad? Nej, den kigger bare. De kigger bare. Er det fordi de er... Nej, de har kamp imod hinanden. De skyder mod hinanden, de der 2 skeletter. Ej, hvor cool. Ej, det gør de alle sammen. Der er skeletkamp, Emil. Kan jeg lige gå ud og hjælpe jer alle sammen? Ej, hvor godt. Au. Åh, hvad laver du? What, de er sindssyge, mand. Åh, der døde den så. Og jeg kan jo sådan set godt bare falde herned af uden at dø. Bum, men så skal... Okay. Var det sjovt, Emil? Ja. Nå, men med alle de her skeletter, der bare står og skyder efter os hele tiden, så vil vi sige tusind tak, fordi du kan se med på den her video. Det er simpelthen så sjovt med de her Mythbusters videoer. Og husk at se med i næste video også. Og husk at skrive en kommentar med forskellige myter, forskellige ting, som du har undret dig over i Minecraft, om det virkelig kan lade sig gøre, eller om det virkelig ikke passer og sådan noget. Skriv det ned i kommentarfeltet. Husk også at smide like på den her video, hvis du kan lide den, og husk at subscribe på kanalen. Så har jeg ikke andet at sige, prøv at se her. Wow! Ja, det er en af de fedeste myter, vi nogensinde har testet. Det var i første video, at man bare kan løbe igennem ild, bare sådan, uden at brænde. Men anyway, I kan trykke subscribe lige her.
Og så har jeg altså en chance for at blive dansk subscriber og komme bag tre af familien. Og så okay. Kan I jo se vores seneste rigtig gode video lige her. Yes, og så ses vi i næste video. Ikke også, Emil? I må have en fantastisk påske. Vi ses. Hej hej.